Clash Royale. Jeg tænker, vi tager 3 battles og åbner den her kiste, som der var freeze i den her. Ja, så rydder vi lige den der. Og så tænker jeg, at vi tager et battle med det her dæk. Og så lige selvfølgelig siger held og lykke. Det er taberen derovre på den anden side, som er level 6. Og nej, ikke en expo. Det er ikke godt. Det er ikke godt. Ned med den. Ned med den. Skal ned med nakken. Og så gør vi barbars til forsvar. Og så den der igen. Og så en Hogrider til angreb. Og så nogle goblins der. Det var godt nok dårlige goblins. Med ændre. Og så har han sat en Furnace. Så sparer vi lige 10 elixir sammen og laver en Giant Wizard angreb. Der. Ja, den vidste vi jo havde i forvejen. Nå, den har jeg glemt, han havde den fireball. Det er ikke godt, det er meget, meget ubehageligt. Og vi er klar med en Hogrider. Og en Zap. Og en af Goblin Barrel. Og nogle goblins der. Jeg tænker, vi går efter Free Crown win. Det tænker jeg vil være en positiv ting at gøre i den her kamp. Der, de bliver lige afledt af den, så kommer der vores Hogrider ind og nakker tårnet. Bum, zap der. Sådan der, godt spillet, mate. Men du tabte. Ja. Og en silver chest. Som I husker i den første video var der, fik vi en magical chest, som var en af de her dyre chests, som koster 600 gems. Så det var meget heldigt. Og ja, 3 minutter til den Free Crown chest, og ja, bare et battle til direkte. Held og lykke som altid, og de der fingre med kongen, manden. Og så der og der. Nu ved han ikke, hvad han skal gøre sikkert, som de fleste. Zap dem, bum. Og så vi lige kan få lidt ned ind på hans tårn i damage, og så gør vi der. Der kunne jeg godt bruge min wizard, men den havde jeg så ikke klar, det var ikke godt. Ned med nakken. Ja, godt, han kom ned med nakken. Så tænker jeg, at bagefter det her... det var heldigt med den der prince. Efter det her tænker jeg at lave en Minecraft video eller sådan noget. Det kommer an på, hvad I vil have. Skriv det i kommentarer, hvis der kommer nogle kommentarer. Og så den ved han ikke. Vi har den her ved skjul. Bum, klar med zap. Zap dem. De er gode at skulle zappe. Og så en af dem, vi har et problem. En golem. Jeg har også et golem dæk, som jeg måske kan vise jer om lidt. Men nu, lige efter det her battle, nu skal jeg have den der golem ned med nakken. Ned med nakken, ned med nakken. Og så tænker jeg Goblin Barrel der.
som afledning. Det er altid godt at have en afledning på. En zap der. Det er godt at have noget forsvar med. Nu gider vi nemlig ikke miste det tårn der. Det er ikke godt, hvis vi gør det. Ham der skal nok ikke lige få lidt lige nogle slag ind på vores tårn. Så jeg tænker, vi dobbelt elixir. Det tager vi den der. Wizard bag den. Bag ham. Bum. Klar med zap. Bum. Nå, det var en dårlig zap. De minions der, dem havde jeg ikke lige forventet. Det må jeg sgu nok indrømme. Der laver han noget klogt sgu. Det er ikke godt. Det er meget dårligt. Meget dårligt. Wizard, den får vi brug for nu. Boom. Ned med nakken, mand. Ned. Det var en god zap endelig. Bum. Bum. Han får ikke vores tårn, det kan han ikke nå. Hvis det så gør vi lige sådan der med goblin bagud. Og så vi har Wizard klar mod de der minions. Så det kan han ikke nå. Det var godt, vi lige vandt den også. Lige pluspokaler ned med den. Der og der. Sådan der. Tak for kampen. Han tabte. Det var godt. 29 pokaler. Det kunne godt have været 30, men 29 er også fint nok. Hvor meget mangler vi til næste arena? Det er 2000. Omkring 150. Så tænker jeg det der golem dæk der, det prøver vi så nu. Hvis I vil se det. Så prøver vi det golem dæk der. Når nu spiller vi mod en eller anden japaner. De plejer at holde styr på golems. Så det er ikke godt. Ej, det var tæt på, en ramt kongen. Det må jeg sgu sige. Og så tager vi Hogrider der. Dobbelt angreb på hver side. Oj, han har været i en højere arena end jeg har, for dem har han. Dem kan jeg ikke få endnu. Tænker jeg. Der, angreb. Zap. Nej, jeg har ikke zap i det her dæk, det er ikke godt. Det skulle jeg lige have byttet ud. Den skulle jeg have haft. Men jeg har en frysespil. Oj, nej. Frys. Sådan der, det var bedre. Dygtig. Hvis jeg havde mere elixir til over, vil jeg gerne poison ham, men det havde jeg så ikke, så det kunne jeg ikke gøre, det var ikke godt. Nu får han lige nogle slag ind på mit tårn, så nu har det mindre liv. Den her regner han ikke med at komme. Bum, bum. Og så goblins bag den der. Bum. Det gode er, at tårn, de står her på prinsen, så goblinsene kan bare få frit slag. Og de giver 100 damage per en. Omkring, måske lidt mere. Frys, jeg skal bruge en freeze. En af de her to, jeg klikker på. Nej, han fik mit tårn. En lord, mand. Han skal ned med nakken. Ned med nakken. Nej. Han får 3 free crown. Nej. Så fjern dig. Fjern dig fra den. Nej, jeg vil ikke ned. Jeg vil ikke ned med nakken. Jeg vil ikke ned med nakken. Nej, frys. Nej. Det plejer kun at være til to crown. Men nu tænker jeg, at vi slutter det her afsnit i dag med at åbne sådan en her. 56. En Tesla bruger jeg aldrig. En Giant kunne jeg godt bruge godt. Og den bruger jeg i det her dæk jo. Så det er godt. Nej, undskyld, det her dæk. Det bruger jeg også Giant i. Så vil jeg sige rigtig mange gange tak for, at I så med i den her video. Så tænker jeg, at vi putter noget mere lyd på næste gang. Og skriv i kommentarerne, hvad I vil se. Det er meget vigtigt. Ellers filmer jeg bare et eller andet random.
som for eksempel, nu viser jeg jer det. Som for eksempel Punch Club, World of Tank, Minecraft, Heyday. Det kunne også være Agario. Ja, Clash of Clans lige så godt. Som jeg også er god til. Så tænker jeg, at vi siger tak fordi I så med. Farvel.